Ja, hej og velkommen. Vi står nu herude foran den blå planet, der ligger lige ud til Øresund. Over på den anden side ligger Sverige. Vi vil nu tage jer med ind og vise jer den nye blå planet, som er opført her for 2 år siden, og som er et arkitektonisk udført og tegnet af en speciel arkitekt. Det er formet som en snegl. Ja, vi vil nu bevæge os ind på den blå planet og se nærmere på de spændende og interessante ting, der er indenfor. Det lyder rigtig godt. Lad os gå ind. Vi er nu kommet indenfor i varmen på den blå planet, og vi vil gerne vise jer lidt rundt herinde. Vi vil starte over i det kolde område. Og her på højre hånd har vi så souvenirshoppen. Ja, vi er nu kommet om i det kolde område og fundet et af de store akvarier. Det er meget arkitektonisk udført, og der er virkelig tænkt på dyrenes behov. Det ses blandt andet de materialer og den udførelse, der er lavet. Det er virkelig smukt. Vi bevæger os nu fra det kolde område over til det tropiske område. Her ser vi så en meget begejstret turist, der står og er i gang med at filme en kæmpe blæksprutte. De er også meget fascinerende, og man kan virkelig se, at hun går op i det. Ja, vi er nu kommet ind i det tropiske område, hvor de virkelig har fået klimaet til at ligne den amazoniske jungle. Samt de dyr, der er. Der er både krokodiller, rokker og så er der piratfisk. Samt små børn kan løbe rundt og kigge på fiskene, samtidig med at de voksne de kan blive forskrækket af, der løber kommer en fugl flyvende lige over hovedet på. Den blå planets største attraktion er den her tunnel, som vi står inde i lige nu, og den viser rigtig godt havbunden og hvordan det ser ud nedefra. Havet dækker 80% af jorden. Ude for rummet bliver jorden set som den blå planet. Deraf kommer navnet her til akvariet, den blå planet.